Hvad lukker de dig ind med det der logo på? Jeg må parkere herinde. Det må I ikke. Hvor er det fedt! Ej, hvor er det godt. Hvor er det godt. Ja, der kom en glad mand ud af en Lambo der, altså. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Ja, jeg kan godt se det. Limoncello! Jo, vi må ind og vinde. Så må vi ind. Ja, det må gerne gå ind og vinde, tænker jeg. Er det over på den anden side af vejen, eller hvad? Hvad? Er det over på den anden side af vejen? Over på den anden side af vejen, der er en, der hedder P3, hvis I drejer til venstre. Okay, yes. Hvad siger du? Ja, totalt. Jeg kan godt forstå, at den ikke må komme ind. Ja, ja. Det er helt. Det er nærmest helligbrød, altså. Men det er ikke indtil de opdager hans Audi-mærker, du. Ja, lige præcis. Lige præcis. Fri. Og det er bundtræ. Det er det, jeg godt kan lide. Bullbar. Guldbar. Ja. Jeg ved da ikke, det går den ikke engang gear ned der. Nej, det er bare